Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at danishclass101.com. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Lucia-dag fejres godt nok den 13. december i julemåneden, men faktisk har Lucia ikke noget med julen at gøre, selvom de fleste danskere nok forbinder dem med hinanden. Alligevel er det blevet en folkelig tradition at markere dagen med julefest på stort set alle skoler i Danmark. I denne lektion der kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer Lucia-dag. Ved du, hvad man kalder natten mellem den 13. og 14. december? Jeg viser dig svaret i slutningen af denne video. Hovedbegivenheden på Lucia-dag er selvfølgelig Lucia-optogene, som både finder sted i børnehaver og folkeskoler. Et Lucia-optog består af børn klædt i hvide kjoler og et rødt bånd omkring taljen, som går på en række med hver deres lys og ledes af en Lucia-brud. Det er oftest en pige, som går forrest, men det kan også være en dreng. Lucia-bruden bærer en krone eller retter en krans på hovedet med fire lys i. Under Lucia-optoget synges en Lucia-sang, som handler om, hvordan Lucia bærer lyset frem i mørket og spreder glæde og lykke. Bagefter spiser alle Lucia-brød, som er søde hvide boller med safransmag. Legenden siger, at Lucia var en ung kristen kvinde, som nægtede at tilbede den romerske kejser og blev derfor dræbt og døde som martyr. Hun hjalp de fattige og syge, og det siges, hun bar lys på sit hoved, så begge hænder var frie. Der blev ikke kun gået Lucia-optog i børnehaver og folkeskoler. Man inviterer ofte børn til at komme ud på plejehjem eller andre institutioner for at skabe glæde og julestemning igennem deres Lucia-optog og sang. Kirker får også besøg af Lucia-optog i forbindelse med prædikner eller andre julearrangementer i december. For eksempel julekoncerter, som er en god måde at få folk til at gå i kirke. Nogle gange kan man opleve Lucia-optog i forretninger, på gågaden eller strøget. Voksne, som følger Lucia-optogene, bekymrer sig tit på grund af de levende lys, som børnene går med i hænderne. Derfor har de altid en spand med vand parat, hvis ilden pludselig skulle brede sig til andet end stearinlysene. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad man kalder natten mellem den 13. og 14. december? Lussenatten. Navnet stammer fra Sverige, hvor Lussenatten ifølge den julianske kalender var årets længste nat. Men om morgenen, mens det stadig var mørkt, vågnede man op til Lucia, eller gårdens unge pige, stående ved sengen med mad og drikke på en bakke. Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Den vigtigste dag i julemåneden er den 24. december, som er juleaftensdag, eller bare juleaften. Man enten elsker den eller hader den, men én ting er sikkert, det er børnenes fest. Og til forskel fra mange andre lande, der fejrer jul, pakker man gaver op samme aften i Danmark. Hvorfor vente til dagen efter? I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer juleaften. Ved du, hvordan man åbner julegaverne juleaften i Danmark? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. For især mange voksne er julemaden vigtigere end julegaverne juleaften. En traditionel dansk julemiddag består af enten flæskesteg eller andesteg med brunede og hvide kartofler, varm rødkål og brun sovs. Nogle har også kartoffelchips på menuen, fordi de smager fantastisk, når de dyppes i den brune sovs. Til dessert spiser man risalamande med varm kirsebærsovs. Risalamande laves af kold risengrød blandet med flødeskum, sukker, vanilje og hakkede mandler. Efter maden danser mange, især børnefamilier, rundt om juletræet, mens de synger julesalmer. Antallet af salmer og sange varierer fra familie til familie, og nogle danser ikke kun rundt om træet. Imens man synger "Nu er det jul igen", kan mange finde på at danse ud og ind af huset, mens de holder hinanden i hånden eller på skuldrene og danner en kæde. Derefter er det tid til julegaverne. Nogle familier har et fast familiemedlem, som læser til- og frakort op og uddeler gaverne, og andre skiftes til at gøre det. For børn er et andet højdepunkt på aftenen det sidste afsnit af TV-julekalenderen. Juleaften bliver det sendt tidligere end de 23 foregående afsnit, så det passer bedre med, hvornår det er tid til at sætte sig til bords. Generelt er fjernsynets program juleaften underholdende, især for børn og barnlige sjæle. Dette giver dem, der står for madlavningen, gaveindpakning og borddækning, mulighed for at nå det hele, mens resten er optaget af noget andet.
Når risalamanden bliver serveret, begynder jagten efter den hele mandel, som er gemt deri. Man vinder mandelgaven, hvis man finder mandlen i sin portion. Gaven er ofte en marcipangris eller et skrabelod. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvorfor man åbner julegaverne juleaften i Danmark? Fordi det er en tradition, der stammer helt tilbage fra en tid, før uret blev opfundet. Så snart det blev mørkt, var det allerede næste dag. I dette tilfælde, altså den 25. december. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Hvis du ikke fik nok indenbords juleaften, kan du fortsætte, hvor du slap, både den 25. og 26. december. Første og anden juledag står julefrokostens tegn, og det er nu mange vender tilbage til hjembyen for at mødes med gamle venner. I denne lektion kommer du til at lære om, hvad danskere laver første og anden juledag. Ved du, hvad der er blevet populært i de seneste år at starte første juledag med at gøre i Danmark? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Til enhver julefrokost er der nogle traditionelle retter, som bare skal være på menuen. Man starter med fisken, som består af marineret sild, fiskefileter, røget laks og rejer. Derefter går man videre til enten varm løbsteg med bacon og champignon, tarteletter, forskelligt pålæg, frikadeller eller medisterpølse. Som tilbehør er der blandt andet rugbrød og franskbrød, karrysalat, æg, rødkål, kartoffelsalat. Derudover er der diverse dressinger og dyppelse til, f.eks. dilddressing, remoulade og mayonnaise. Til en julefrokost drikker man ud over øl en hel del snaps. For at gøre det lettere at drikke, er mange begyndt at afprøve forskellige smage, f.eks. bær- eller mandelsmag. På trods af de store mængder alkohol, er der alligevel mange, som når igennem til desserten, som enten kan være risalamande, frugtsalat, ostebord eller alle tre. Til desserten er der også kaffe, så man kan klare resten af julefrokosten, som sagtens kan vare til næste morgen. For danskere gælder det hovedsageligt om at hygge sig og have det sjovt første og anden juledag. I gamle dage var der endda en tredje juledag, hvor man kunne hvile og komme sig oven på de tre foregående festdage i julen. I dag må man nøjes med to helligdage. Især unge går i byen og fester første juledag, hvor de mødes med venner og gamle skolekammerater. Så kan de bruge anden juledag på at sove og have tømmermænd. På grund af de fede retter og usunde mængder alkohol, er de helt store julefrokoster blevet gradvist nedprioriteret i de senere år. I stedet hygger man med familien, spiser sundere alternativer og går eftermiddagsture. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad der er blevet populært i de senere år at starte første juledag med at gøre i Danmark? At tage til midnatsgudstjeneste i kirken. Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Føles ventetiden op til juleaften nogle gange lang, kan man tage forskud på glæderne de fire adventssøndage forinden. Julen står i familiens tegn, så det er nu, den står på kreative julerier og julebage sammen med dem, man holder af. I denne lektion kommer du til at lære om, hvad danskere laver de fire adventssøndage op til jul. Ved du, hvad adventstidens farver er op til jul? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. I gamle dage fastede man faktisk i tiden op til jul for at forberede både krop og sjæl på at tage imod julens budskab. I dag faster man dog ikke, men man varmer op til jul ved blandt andet at tænde et lys på adventskransen hver adventssøndag indtil alle fire er tændt. Tidligere var adventskransen altid lavet af gran og hang i bånd ned fra loftet. Men i dag pynter mange adventsdager og bare generelt nyfortolker den traditionelle adventskrans. Udover derhjemme er det tradition at lave juleklip både i skoler og andre institutioner. De fleste fletter julehjerter, julestjerner, musetrapper eller laver krammerhuse, nisser og guirlander af glanspapir i forskellige farver. Mange laver også juledekorationer af pynt fra naturen, som dekoreres med blandt andet bånd, julekugler og lys. Er man knap så kreativ, kan man altid gå i gang med julebage, som f.eks. pebernødder, kleiner, vaniljekranse, brunkager, finsk brød eller honningkager. En anden julespise er æbleskiver. Hertil plejer de fleste voksne at drikke gløgg og børnene saftevand. Æbleskiver, gløgg og julebage kan som regel findes til de fleste kirkearrangementer på adventssøndagene. Og hvis man ikke er den største kirkegænger, kan man i stedet tage på et af de mange spændende julemarkeder.
I stedet for en pakkekalender med 24 små pakker, vælger mange, især større børn, at få adventsgaver. Der er måske kun 4 pakker, men til gengæld er de større. For eksempel en bog eller luksuschokolade. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad adventstidens farve er op til jul? Den er lilla, da det er den liturgiske farve for adventstiden, som symboliserer bod og forberedelse. Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Fastelavn har heldigvis intet med at faste at gøre i dag, og katteejere behøver ikke at frygte søndagen og mandagen før aske onsdag. Tværtimod, fastelavn er en god mulighed for at tjene lidt ekstra til slik gennem udklædning og sang, og titlen som kattekonge er eftertragtet. I denne lektion kommer du til at lære om, hvordan danskere fejrer fastelavn. Ved du, hvad børn også nogle gange bruger, når de vækker forældrene til fastelavn? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Fastelavnsfestens højdepunkt er tyndeslagning, eller at slå katten af tynden. Slår man bunden ud af tynden, bliver man kåret som kattedronning. Og slår man resten ned, bliver man kåret som kattekonge. Derefter spiser man fastelavnsboller og leger fastelavnsleje. En af legene kan være at bide til fastelavnsbollen, hvor fastelavnsboller bindes på en snor i mundhøjde. Den, der først spiser sin fastelavnsbolle uden brug af hænderne, har vundet. Man kan kalde fastelavn for en slags nordisk Halloween, men i stedet for trick-or-treating går man ud og rasler til fastelavn. Konceptet er lidt det samme. Udklædte børn går fra dør til dør i nabolaget og tigger ved at synge "Fastelavn er mit navn". Det kan godt være, at de truer i sangen med ballade, hvis de ikke får boller, men normalt giver man børnene penge, så de kan larme med deres raslebøsser, mens de synger. I mange byer er der tradition for fastelavns optog. Alle kan deltage, og nogle optog foregår endda til hest. På Ærø vækker børnene alle klokken 5 om morgenen med sang, og om aftenen bærer de voksne masker og gætter, hvem hinanden er. Vækning om morgenen kan også foregå i forældrenes soveværelse med fastelavnsris, som består af birkegren pyntet med figurer og ofte slik. Engang mente man, at det gav frugtbarhed at slå på sengen med fastelavnsriset. Indtil 1830'erne puttede man en levende sort kat i fastelavnstynden, fordi den symboliserede ondskab. Så ved at dræbe katten kunne man bekæmpe det onde og undgå at blive ramt af pest. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad børn også nogle gange bruger, når de vækker forældrene til fastelavn? Udover fastelavnsris og sang, bruger de også nogle gange et vækkeur, så det er ikke alle forældre, som er lige begejstrede for fastelavnstraditionerne. Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Har man savnet at kunne sove længe, siden man startede i skole igen efter sommerferien, skal skolernes motionsdag først overstås, inden efterårsferien kan nydes. Dagen kan være hård, men det er også en sjov dag, hvor elever kan samles om andet end undervisning. I denne lektion kommer du til at lære om, hvad skolernes motionsdag går ud på. Ved du, hvad det højeste antal deltagere til skolernes motionsdag har været et år? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Traditioner forbundet med skolernes motionsdag kan variere fra skole til skole, men pointen er at sørge for, at eleverne får en positiv fælles idrætsoplevelse. Dagen omfatter som regel kun folkeskoler og sportsefterskoler, men andre institutioner vælger også at afholde den for at få afbræk fra hverdagens program og skabe sammenhold gennem et løb. På nogle skoler kan eleverne selv vælge, om de helst vil gennemføre ved at løbe eller ved at cykle. Det er selvfølgelig også tilladt at gå noget af vejen. Man starter om morgenen med fælles opvarmning, enten i skolens gymnastiksal, skolegården eller på et andet udendørsareal med plads til mange. Nogle skolers opvarmning er inddelt efter klassetrin, men generelt opvarmer alle på skolen sammen, inklusiv lærerne. Opvarmningen foregår til musik, og det er enten nogle af lærerne, sandsynligvis idrætslærerne, eller nogle af skolens elever fra de højere klassetrin, der står for at styre showet. Efter opvarmning er der ikke længe til løbet starter. Alt efter hvor mange elever der er på en skole, starter man i samlet flok, eller også bliver man sendt afsted klassevist eller mindre hold i intervaller. Eleverne kan ofte vælge mellem distancer, som kan lyde på 5, 10, 15 eller 20 km. Så mange skoler bruger faste ruter hvert år til løbet. Normalt er nogle af lærerne med, mens andre står forskellige steder på ruten for at holde opsyn med eleverne. Efter at få noteret sluttiden fik man før i tiden ironisk nok sukkerholdige sager som kage og saftevand.
men med den stadig stigende fokus på sundhed er det nu erstattet med frugt. Mange spiser også deres egne medbragte madpakker under eller efter løbet. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad det højeste antal deltagere til skolernes motionsdag har været et år? I 2008 blev der talt til 707.802 deltagere, som forbliver rekorden. I hvert fald indtil næste optælling. Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Den første sne falder altid den første fredag i november, nemlig på J-dag. Dog skal du ikke have hverken kælken eller skiene klar, men derimod nogle kammerater, godt humør og måske en oplukker. Sneen er i virkeligheden Tuborg Julebryg, som lanceres kl. 20.59 over hele landet. I denne lektion kommer du til at lære om, hvad danskere forbinder med J-dag og hvordan de fejrer den. Ved du, hvorfor J-dag er den første fredag i november kl. 20.59? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Man ved, at julesneen og dermed J-dag er lige på trapperne, når årets første Tuborg Julebryg reklamefilm ruller over skærmen. I den traditionsrige reklame vises julemanden i sin kane, som bliver trukket af et enkelt rensdyr til Jingle Bells-melodien. Da en modkørende Tuborg ølbil kommer forbi kanen og dytter, inden den er væk, går der ikke mange sekunder, før rensdyret vender om og spaner efter lastbilen. Til sidst ønskes der glædelig jul og godt Tuborg. Det er selvfølgelig vigtigt at vide, hvor snestormen rammer, så op til J-dag plejer der at blive offentliggjort en officiel barliste, så man kan se, hvilke bar og diskoteker Tuborgs julehjælpere besøger. Mange af værtshusene kan sagtens finde på at give gratis juleøl til de første 100 gæster, og derefter kan den købes til en billig pris resten af natten. For mange er det tradition at følge lastbilen eller hestevognen rundt i gaderne fra værtshus til værtshus. Tuborgs julehjælpers opgave er at skabe julestemning, da J-dag i sig selv er det første tegn på, at det snart er jul. Nissepigerne og nissedrengene er klædt i korte kjoler eller julemandsdragter i julebryggens karakteristiske blå og hvide farver. Udover gratis julebryg kan man være heldig at få fat i noget af det officielle merchandise, som også uddeles af det udklædte nissemandskab. Det er som regel nissehuer eller anden hovedbeklædning, der uddeles flest dag. Det danske politi indkalder altid ekstra personale på J-dagen. Det samme gør skadestuer og ikke mindst DSB, som sætter flere og større tog ind, så folk kan komme hjem fra byen uden selv at skulle køre. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvorfor J-dag er den første fredag i november kl. 20.59? Da den fra 1990 til 1998 var den anden onsdag i november kl. 23.59, var der for mange unge, der ikke mødte op til undervisningen næste dag. Derfor blev J-dagen flyttet i 1999. Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Mortens aften er et af de tidspunkter, hvor man kan tage forskud på den gode julemad. Aften i sig selv har ikke noget med julen at gøre, men den 10. november kommer der ofte andesteg på mange restauranters menu, og ikke mindst på spisebordet i danske hjem. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer Mortens aften. Ved du, hvilken historisk person, der faktisk er opkaldt efter Martin af Tours? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Historien om Morten Bisp, som egentlig hed Martin af Tours, er lidt tragikomisk. Morten ville ikke udnævnes til biskop, så han gemte sig for byens indbyggere i en gåsesti. Gæstene skrabede op, så Morten blev afsløret og derefter tvunget til at blive biskop alligevel. Som hævn for at have afsløret ham, bestemte Morten, at alle skulle spise gås hvert år på dagen for hans afsløring. Ænderne har dog lidt mest, da gæs i gamle dage var meget dyre i Danmark. Som tilbehør til gåse eller andestegn Mortens aften plejer man at spise brunede og eller hvide kartofler, rødkål og brun sovs. Nogle spiser også sukkerkogte æbler eller tranebærkompot til. Hvor meget man gør ud af menuen kommer helt an på, hvad der er tradition for hos den enkelte person eller familie. Spiser man for eksempel ikke fjerkræ, er der ikke stor sandsynlighed for, at man fejrer Mortens aften i det hele taget. I nogle dele af Danmark var det engang tradition at gå rundt med enten udhulede græskar eller roer, hvor i man havde tændt stearinlys. Traditionen stammer egentlig fra Tyskland, hvor helgen Sankt Morten stadig bliver fejret med lanterneoptog i nogle områder. I dag er man flere steder i Danmark, især tæt på den tyske grænse, begyndt at lave hjemmelavede lanterner, for eksempel på lanterneværksteder, og holde Sankt Mortens fester, ligesom i Tyskland,
med optog ledt af Sankt Morten til hest, som fra hans tid i soldatertjenesten. En fjerdedel af den danske befolkning fejrer Mortens aften med enten gåse eller andesteg, så hvert år offrer et par tusind gæs og ca. 600 gange så mange ender livet for traditionens skyld. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvilken historisk person, der faktisk er opkaldt efter Martin af Tours? Det er tyske Martin Luther, fordi han blev døbt på Martin af Tours dødsdag. Martin Luther stod bag reformationen, der blandt andet fik den danske kirke tilbage til sin oprindelige lære og væk fra at tjene kapital på folks køb af frelse. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Som kalenderårets nok anden største højtid følger der selvfølgelig mange traditioner med til påsken hen over marts og april. Den minder måske meget om jul, men både skikkene, maden, drikkevarerne, farverne, pynten og ikke mindst julemanden er skiftet ud med noget lidt andet. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer påske. Ved du, hvad dagen kaldes, hvor påskebryggen lanceres? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Påsken indbefatter palmesøndag, skærtorsdag, langfredag, påskedag og anden påskedag. Sammen danner de påskeferien, hvor de fleste har fri og butikkerne holder lukket. I påsken holdes der mange påskefrokoster, hvor man spiser retter, der unægteligt ligner dem, man får til julefrokost. Der er fisk og smørbrød, lune retter og til sidst ostebord. De lune retter må gerne indeholde lam, kylling eller æg. Hertil drikker man oftest påskebryg og så selvfølgelig snaps. Påskens farve er gul og grøn, og pynten består af påskeæg, påskekyllinger, påskelam og påskehare. Alle fire symboliserer frugtbarhed, men i gamle dage kunne ægget også være et tegn på, at man var fri fra skyld eller gæld. Derudover hører tulipaner, påskeliljer og vintergækker som forårsbebuder også påsken til. Og det er meget almindeligt at have grene med små skud. Nogle laver egen påskepynt ved at puste æg og derefter male de tomme skaller. I Danmark er påskeæg oftest af chokolade og kan fås i forskellige størrelser eller formet som en påskehare. Men man kan også få påskeæg af pap, som så kan indeholde slik eller små chokoladeæg. Dyre påskeæg er med marcipan og nougatfyld og er dækket af et tykt lag chokolade. En sjov måde at få påskeæg på, især for børn, er ved at tage på æggejagt i haven, hvor påskeharen har gemt sine æg rundt omkring. Til påske sendes der gækkebreve. Klip et mønster i et papir og skriv et digt og dit navn med prikker. Gæt om modtageren afsenderen skylder afsenderen et påskeæg. Hvis ikke, er det omvendt. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad dagen kaldes, hvor påskebryggen lanceres? Den kaldes for P-dag og fejres mest af studerende. P'et står selvfølgelig for påskebryg, ligesom J'et i J-dag står for julebryg. Dog fejres påskebryggens lancering ikke lige så meget som julebryggens. Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Ingen kan føle sig sikre den 1. april, og det er sjældent sjovt for både den, der narer, og aprilsnaren, som hoppede på spøjen. På den anden side har man et år til at planlægge hævnen, men det har den, der narer sig også derefter. Måske det kan blive en hel tradition. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere narer hinanden 1. april. Ved du, hvad man gjorde som drilleri i 1600-tallet, da april snart var kommet til Danmark? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Som i nogle andre vestlige lande, er det knap så udbredt ligefrem at fejre 1. april i Danmark. Dog er der selvfølgelig nogen, som ikke kan lade være med at udnytte dagen fuldt ud. Det kan derfor være svært for mange at overholde traditionen med kun at holde sig til ét enkelt drilleri den ene dag. Så er spøen for eksempel en løgnhistorie eller bare en vittighed, kan det retfærdiggøres, at den godt må fortælles flere gange. Med tiden er drillerierne blevet grummere og grummere, og jo tættere nogen står der nær, des vildere skal spøjen være. For virkelig at kunne tage fusen på ens nærmeste, er der mange, som spørger andre på forskellige fora på internettet, hvad de tidligere har gjort for at narre deres kæreste eller bedste ven. På trods af lettere adgang til flere kreative idéer, er det stadig de sjove og uskyldige drillerier, som folk praktiserer den 1. april i dag. For eksempel falske parkeringsbøder eller frugtfarve i mælken. Siden starten af 1990'erne har massemedierne haft tradition for os at finde på løgnhistorier 1. april, så de kan narre befolkningen.
Der er delte mening om, hvorvidt det er sjovt eller bare skaber mistillid til nyhedsudsendelser, aviser og radionyheder, som normalt skal tages seriøst. Historien involverer ofte dyr, klima eller samfundsforhold. For eksempel skulle en haj være sluppet ud af Kattegat-centret på grund af fejl i slusen. Et metrotog var et andet år kørt op på Rådhuspladsen i København. Faktisk er der to narredage om året. Man kan nemlig blive en majkat, hvis man bliver narret 1. maj. Navnet kommer af gammel overtro, at katte fra maj ser dårligt. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad man gjorde som drilleri i 1600-tallet, da april snart var kommet til Danmark? Man sendte hinanden ud i ærner, som var umulige at gennemføre. For eksempel kunne lærlingen blive sat til at finde ikke eksisterende værktøj af deres mestre. Og selv i dag er der stadig nogle stakler, som hopper på den. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Det kommer måske som en overraskelse, men Valentinsdag er en tradition, som Danmark først har taget til sig i løbet af det seneste årti. Så for mange er den 14. februar stadigvæk bare endnu en dag i kalenderen, men der er der stadigvæk en del, som blusser ekstra op for romantikken denne dag. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer Valentinsdag. Ved du, hvad Valentinsdag også er kendt som på dansk? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Som i andre lande, hvor man fejrer Valentinsdag, giver danskerne ofte kort, blomster eller chokolade til ægtefællen eller kæresten eller bare en, man holder af. Det kan også være, at man tager på udflugter i biografen, spiser en romantisk middag sammen om aftenen på en fin restaurant, eller bare hygger derhjemme med en god film. Dagens begivenheder afhænger fuldstændig af, hvor meget man går op i at fejre Valentinsdag. Er man single, kan det være, at man fejrer eller bare tilbringer noget af dagen sammen med en eller flere venner, som også er singler. Eller også fejrer man overhovedet ikke Valentinsdag. Man kan da lige så godt udnytte anledningen til at spise ekstra god mad i godt selskab, eller lige købe ekstra is eller slik bare for at forkæle sig selv. Det siger de færreste nok nej til, i hvert fald single-veninder. En del kirker i Danmark er efter inspiration fra den engelske kirke begyndt at holde gudstjenester om kærlighed og venskab for at fejre dagen. Nogen holder endda særlige gudstjenester, hvor det kommende års brudepar bliver indbudt, hvilket man roligt kan sige er meget passende til dagens kærlighedstema. De fleste valentinstraditioner er generelt inspireret af amerikanske og engelske film, da valentinsdag er meget mere fasttømret i de kulturer end i den danske. Derfor kan der let opstå visse forventninger til dagen, især hos den håbløse romantiker. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad valentinsdag også er kendt som på dansk? Den er også kendt som de elskendes helligdag. De fleste skal dog nok på arbejde eller i skole, og alle butikker holder åbent. Så det er ikke en rigtig officiel helligdag. Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Stor bededag virker måske afskrækkende for nogen, hvis man tror, at det går ud på at bede dagen lang. Men bare rolig. Det var kun i gamle dage programmet den 4. fredag, efter påske stod på kirkelige handlinger. I dag forbinder man stor bededag med konfirmationer og et bestemt bagværk, som spises aftenen før. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer stor bededag. Ved du, hvem der ud over det københavnske borgerskab også gik spacereture på voldene? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Stor bededag er en af de helt store dage for konfirmationer i kirken. Mange danskere bliver konfirmeret, når de er 13-14 år. Inden konfirmationen har man som regel gået til forberedelse hos en præst i det sogn, man hører under. Så ved man, hvad der siges ja til, når man bekender sig til den kristne tro. Ikke alle tror på Gud, men alligevel bliver mange konfirmeret for traditionens skyld. Flere og flere vælger dog at blive nonfirmeret, hvilket vil sige, at kirkedelen fravælges, mens man stadig får festen og gaverne. Tilbage i slutningen af 1700-tallet blev stor bededag indvarslet aften før af kirkeklokkerne. Dette betød, at forretninger, restaurationer og al form for handel skulle stoppe, så man kunne gå hjem og være frisk til bededagen. Det betød så også, at bagerne ikke måtte arbejde længere, så de bagte hvedeknopper aften før, som folk kunne spise friskbagte eller varme dagen efter. Skikken kan spores tilbage til 1800-tallet, og i dag spiser mange stadig varme hveder om aftenen før bededagen. En anden skik, forbundet med stor bededag eller rettere aften før, er det københavnske borgerskabs spacereture ved Kastellet eller på Christianshavns vold. I gamle dage var det kirkeklokkerne i Vor Frues Kirkes klokkespil, som indbød københavnere fra alle samfundslag til en spaceretur
men efter englændernes bombardement i starten af 1800-tallet blev klokkespillet ødelagt. Senere blev de fleste københavnske volde sløjfet, og dermed blev spacereturene afgrænset til der, hvor de foregår i dag, hvis vejret altså er til det. Der går falske rygter om, at det var kong Christian den 7. livslæge og rådgiver, Struense, som indførte Stor Bededag, fordi helligdagen var en af de få, som overlevede hans helligdagsmenneskende reform. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvem der ud over det københavnske borgerskab også gik spaceretur på voldene? Det gjorde studerende fra Københavns Universitet for at ære de mange studerende, som mistede livet, mens de prøvede at forsvare København mod svenskernes angreb i midten af 1600-tallet. Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Der bliver færre og færre, som husker tiden, hvor Danmark var besat af nazisterne under 2. verdenskrig. Men heldigvis er der mange, som viderefører historierne, og ikke mindst en bestemt tradition, der udføres om aftenen før den 5. maj, Danmarks officielle befrielsesdag. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere markerer dagen for Danmarks befrielse. Ved du, hvem man hovedsageligt gav æren for at have befriet Danmark? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Om aftenen den 4. maj 1945 blev nazisternes kapitulation annonceret, og nu skulle enden på 5 års besættelse fejres ved endelig at flå mørklægningsgardinerne ned. Nazisterne kunne ikke længere pålægge, at man skulle mørklægge vinduerne om aftenen og natten, så englænderne fra luften ikke vidste, hvor der var byer. For at understrege den genvundne frihed, satte mange tændte stearinlys i vinduerne. Derfor er der ekstra mange tændte lys om aftenen den 4. maj i dag. I Mindelunden i Ryvangen nord for København holdes der mindehøjtidelighed, også om aftenen den 4. maj. Den 5. maj 1945 fandt danske modstandsfolk over 200 grave, som indeholdte frihedskæmper henrettet af nazisterne og andre faldet i ildkamp. Efter at de afdøde var blevet identificeret, valgte mange familier at lade deres slægtninge forblive begravet i mindelunden. Derfor tændes der lys ved gravene, og der spilles musik på pladsen inden mindehøjtideligheden. Under højtideligheden holdes der taler og fællessang, hvor der blandt andet synges fædrelandssange. Danskere har en tendens til at bruge både festlige og sørgelige anledninger til at flage. Så selvfølgelig er både 4. og 5. maj ingen undtagelser. Det er langt fra alle, som ejer en flagstang, men heldigvis er der andre, som sørger for at flage og markere befrielsen. Der bliver som regel hejst flag på flagstængerne på kommunale bygninger, langs veje og på busser på officielle flagdage i Danmark. Heriblandt på de kongelige fødselsdage, nationaldage og statsbesøg. Befrielsesdagen er officielt den 5. maj, fordi det var fra morgenen den dag i 1945, at nazisternes kapitulation havde virkning. Dog er det for mange den 4. maj, altså dagen, hvor tyskernes overgivelse blev annonceret i radioen. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvem man hovedsageligt gav æren for at have befriet Danmark? Man gav de britiske tropper æren for at have befriet Danmark. Men selvfølgelig var det også ved hjælp af de allierede landes fælles indsats, som gjorde, at tyskerne til sidst overgav sig og undertegnede kapitulationen. Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Rygterne siger, at morsdag er endnu en af de dage, som blomsterhandlerne har fundet på. Det er måske rigtig nok dem, som tjener mest hvert år den anden søndag i maj, men det er dog ikke dem, som bragte traditionen til Danmark i sin tid. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer morsdag. Ved du, hvorfor morsdag var upopulær i 60'erne og 70'erne i Danmark? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. I Danmark er der tradition for, at blomsterhandlerne påminder folk om morsdag gennem tv-reklamer som regel i ugen op til selve dagen. Mange bliver dermed let fristet til at bestille en buket blomster i god tid, eller man kan i hvert fald hurtigt føle sig presset til det. Har man alligevel glemt morsdag, kan man hos de fleste blomsterhandlere altid købe en eller anden form for gave, specielt tilegnet morsdag. Udover færdigbundede buketter, kan man ofte købe blomsterdekorationer, chokoladeæsker, kort og forskellige gavekurve. Det er selvfølgelig ikke alle, der går lige meget op i morsdag, men dagen markeres ofte i dag, fordi den har med familien at gøre. Morsdag kan ses som et symbol på nutidens ideal om kernefamilien, hvor man i fællesskab forkaler moren i familien, som ofte er dennes midtpunkt.
Dette giver ikke kun god mulighed for at vise taknemmelighed over for sin mor, men også for at have en hyggelig familiedag. For eksempel kan man starte dagen med at spise brunch sammen. Siden 1969 har porcelænsfabrikken Bing og Grøndal produceret platter specielt til mors dag. Platterne er med tiden blevet til en hel serie, som en del samler på. Motiverne på platterne er passende en dyremor med små unger udført i en karakteristisk koboldblå farve. Så for nogle af årets morsdagsplatte lige så traditionsrig som blomster eller chokolade. Som en del andre traditioner er morsdag arvet fra USA. Dog var det en krigsveteran, som bragte traditionen til Danmark i 1929, efter at have gjort tjeneste som soldat i den amerikanske hær. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvorfor morsdag var upopulær i 60'erne og 70'erne i Danmark? Morsdag var upopulær i 60'erne og 70'erne på grund af kvindeoprøret mod idealet om datidens kernefamilie, hvor det kun var moren, som tog sig af børnene og hjemmet. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Som navnet Kristi Himmelfartsdag nok afslører, var det noget med, at Jesus steg op til Gud i himlen på denne dag. Det betyder måske ikke så meget for de fleste danskere i dag, men mange er nok glade for, at denne kristne helligdag giver dem mulighed for at holde fri både den 6. torsdag efter skærtorsdag og dagen efter om fredagen. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan Kristi Himmelfartsdag forløber i Danmark. Ved du, hvad mange danskere også bruger som betegnelse for Kristi Himmelfartsdag? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Kristi Himmelfartsdag er endnu en af årets store dage for konfirmationer, hvor mange 13-14-årige drenge og piger bekender sig til den kristne tro i kirken. Drengene har som regel fint skjorte og habit på, og pigerne er klædt i hvidt. Man plejer også at sige, at man træder ind i de voksnes rækker, fordi man i gamle dage blev betragtet som voksen, når man nåede denne alder. Det er måske også mere passende at sige for dem, som fravælger kirkedelen og bliver nonfirmeret. Som på andre helligdage har de fleste fri fra skole og arbejde, og mange butikker holder lukket. Men da Kristi Himmelfartsdag altid er en torsdag, føler mange arbejdspladser, at man er så tæt på weekenden, at fredagen er en såkaldt indeklemt dag. Derfor bliver denne også gjort til lukkedag. Man kan diskutere, om det er en god eller dårlig ting, for ansatte tvinges til enten at bruge en af deres feriedage eller afspacere, hvilket man jo helst selv vil bestemme, hvornår man gør. Man forbinder tit højtider med noget bestemt mad, og dermed også nogle bestemte smage. Derfor har det været vigtigt at finde på højtidsmad, der smager godt og kan forbindes med historien bag Kristi Himmelfartsdag. Et forslag kan være marengs, da de er lette og luftige som hvide skyer. En præst har formet sine marengs som fødder, fordi Jesu fødder ofte er afbildet i forbindelse med himmelfarten. Hun kalder dem himmelfartsfødder og foreslår iblandet hvid chokolade og lakridspulver som snavs på fødderne. Kristi Himmelfart blev engang fejret med skuespil i kirken, hvor Kristusfigurer blev hejst op igennem et hul i kirkeloftet. Dette kan dog ikke længere opleves i kirkerne, men en del har dog stadig hullerne. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad mange danskere også bruger som betegnelse for Kristi Himmelfartsdag? Mange danskere, især børn, bruger betegnelsen flyvedag, fordi Jesus fløj til himmels, efter han i sin tid tog afsked med disciplene uden for Jerusalem. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Så er det på den igen. 7 uger efter påske er det pinse, og dermed endnu en gang tid til at tage de løse bukser på, så der kan spises og drikkes lidt mere end normalt. Selvom det er oplagt at fejre kirkeårets 3. store fest, så kan selve historien forbundet med pinsen dog nemt overses i nutidens moderne samfund. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer pinse. Ved du, hvorfor man i gamle dage gik udenfor pinsemorgen og farede ind mod husets dør? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Det er tradition at se pinsesolen danse pinsemorgen, men udtrykkets betydning har ændret sig lidt gennem tiden. Ifølge overtro kunne man se pinsesolen danse i glæde over, at foråret og lyset var kommet tilbage. I dag hentyder udtrykket nok mere til fest og alkoholindtag end klimaændringer, fordi man enten skal være tidligt oppe eller gå sent i seng, hvis man skal se pinsesolen danse pinsemorgen. Og har man festet natten lang, vil denne sandsynligvis danse. En anden tradition er pinsefrokost. Menuen minder om den til julefrokost og påskefrokost, og egentlig er den næsten også den samme.
Man starter med fisk, går videre til smørbrød og forskellige lune retter og slutter af med ostebord. Dog smager de lune retter ofte mere forår og er lettere end jule- og påskeretterne. Men det kan alligevel være svært at se nogen forskel. Nogle bryggerier lancerer også en passende pinsebryg, som mange sætter på bordet til pinsefrokosten. Som et alternativ eller supplement til pinsefrokost bliver der afholdt mange pinsefester rundt omkring i hele landet, både i og op til pinsen. Pinsefest foregår normalt som enten byfest eller som et arrangement, der afholdes i forskellige institutioner, som f.eks. børnehaver. Traditioner og programmet for pinsefesten kan variere fra sted til sted. Men til byfest kan man ofte se en masse boder med både spiselige og ikke spiselige produkter. Derudover kan der være indslag med musik og sport og til sidst fællesspisning. Pinsen er en af de højtider, som det kan være svært at huske, hvorfor vi egentlig fejrer. Forståeligt nok, når man tænker på, at det er noget så uhåndgribeligt som Helligåndens nedstigning til Jesu apostle og kirkens grundlæggelse. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvorfor man i gamle dage gik udenfor pinsemorgen og farede ind mod husets dør? Det gjorde man, fordi man efter sigende vil samle lykke til huset resten af det givne år. I dag er det nok de færreste, der holder traditionen i live ved at stå op og fejre pinsemorgen. Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Lille juleaften kan betragtes som en form for opvarmning til juleaften dagen efter. Nogle familier har bestemte traditioner for den 23. december, men mange bruger den også på at få ordnet de sidste forberedelser eller julegaveindkøb til den efterfølgende aften. Så er man sent ude, kan dagen godt gå hen og blive hektisk for nogle. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer lille juleaften. Ved du, hvad kagerundfart i gamle dage gik ud på lille juleaften? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Har man let ved at blive træt af at se på et pyntet juletræ hele december måned, kan man som mange andre vente med at pynte juletræet indtil lille juleaften eller juleaften. Det er almindeligt først at skaffe træet i dagene op til juleaften, så det kan bevare noget mere af sin friskhed, til når det kommer indenfor. Nogen har selvfølgelig træet pyntet og parat 1. december, men ved at vente kan man også undgå for mange nedfaldende nåle. Det kan være lidt af en udfordring at få al julemaden færdig på samme tid juleaften, især hvis man kun har én ovn til rådighed. Derfor er der mange, som for eksempel steger anden dagen før, der lettere kan holde til at blive genopvarmet end en flæskesteg. Nogen har også tradition for at spise risengrød med kanelsukker og smør lille juleaften. De fleste koger store portioner, så der er nok til at lave desserten af til juleaften, nemlig risalamande. Traditioner for lille juleaften varierer meget, men mange plejer at spille spil. Det er både en hyggelig aktivitet, man kan lave sammen med familien, og det er en god måde at få den sidste tid til at gå på, især for de yngste, inden det endelig er den 24. december. Nogle familier spiller også pakkespil, hvor man forsøger at slå sekser med en terning for at tage en pakke. Som regel er pakkerne små ting, som ikke nødvendigvis har den store værdi. Det er trods alt kun lille juleaften. Ifølge gammel folkeovertro skal man altid byde på noget, hvis man får besøg den 23. december, uanset om det er dag eller aften, ellers bærer gæsterne julen ud af dit hjem. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad kagerundfart i gamle dage gik ud på lille juleaften? Kagerundfart mindede meget om at rasle som til fastelavn eller Halloween. Man gik rundt i nabolaget og sang en ramse uden for folks døre for at få julesmåkager. Det er nok de færreste børn, som kender til kagerundfart i dag. Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Har du interesse for politik, er Danmarks tætteste svar på en nationaldag garanteret noget for dig, nemlig grundlovsdag. Siden den første grundlov blev indført, har man fået ny grundlov 2 gange. Alle 3 dateres 5. juni, hvilket med god grund så stadig er datoen for grundlovsdag i dag. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer grundlovsdag. Ved du, hvilket år den første danske grundlov blev indført 5. juni? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Grundlovsdag fejres hovedsageligt med politiske taler ved grundlovsarrangementer rundt omkring i landet. De forskellige partiledere og andre ledende politikere har dermed mulighed for at aflevere deres budskaber og diskutere aktuelle politiske problemstillinger
yderligere denne dag. På grund af årstiden afholdes grundlovsarrangementerne ofte udenfor på store græsarealer, så der er plads til både en talerstol og tilskuere, som møder op for at høre talerne. Disse omtales ofte som grundlovs- eller friluftsmøder. Da grundlovsdag både er en national mærkedag og ses som en fejring af demokratiet, udvikler mange grundlovsarrangementer sig også til grundlovsfester efter talerne. I gamle dage blev der endda afholdt bal, så ikke kun de politisk interesserede kunne deltage, men derimod alle. I dag er det efterfølgende bal blevet indskrænket til øl, vand, kaffe og kage og andre snacks, men folkefeststemningen kan stadig tydeligt mærkes. Selvom grundlovsdag ikke længere er en lovbestemt halv fridag, er der stadig en del arbejdspladser, som alligevel vælger at holde lukket og give deres ansatte den halve fridag. Man skulle måske tro, at det var for at gøre det muligt for interesserede medarbejdere at deltage i grundlovsmøderne rundt omkring, men det er langt fra alle, som er lige engageret i den politiske dagsorden. Så i stedet nyder de bare at få tidligt fri, så de kan nå at komme ud i sommervejret og mærke lidt til følelsen af fællesskab. I nogle få by- eller ø-samfund pynter man biler, cykler og andre køretøjer med dannebrogsflag i anledning af grundlovsdag. Men det er mere undtagelsen end reglen at fejre dagen på denne måde. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvilket år den første danske grundlov blev indført 5. juni? Den første danske grundlov blev indført i 1849. Derefter blev en ny grundlov indført i 1915 og så igen i 1953. Ved grundloven i 1915 fik kvinder valgret, og grundloven, som blev indført i 1953, er den gældende grundlov i dag. Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Fars dag overses nemt på grund af grundlovsdag, fordi begge falder den 5. juni hvert år. Dagen minder på mange måder om mors dag, men den væsentlige forskel er, at de fleste fædre nok tager det knap så tungt, hvis ikke familien har husket, hvilken dag det er. De har ofte selv glemt det. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer fars dag. Ved du, hvorfor fars dag ikke bliver fejret den anden søndag i november, som i de andre nordiske lande? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Selvfølgelig kan man også finde forventningsfulde fædre rundt omkring i landet på fars dag, og endnu flere børn med dårlig samvittighed over at have glemt det, især voksne børn. Men de, som ikke har glemt dagen, køber som regel gaver i form af øl, vin eller stærkere drikkevarer, chokolade, en god middag eller en oplevelsespakke. Nogle vælger også at købe, hvad man måske vil betragte som typiske ting, som fædre altid kan bruge. F.eks. værktøj, underbukser eller udstyr til grillen. Traditioner for fars dag varierer fra familie til familie. Har man f.eks. mindre børn, kan man som far næsten med sikkerhed forvente at få en hjemmelavet gave. Men noget andet, som normalt også hører med til gaven, er et hjemmelavet kort. I kortet står der venlige ord og kærlige hilsner, som måske betyder mere for en far end blomster gør på mors dag. I nogle familier kan det være tradition at servere morgenmad på sengen, eller bare gøre lidt ekstra ud af morgenmaden. Andre vælger måske at vente til om eftermiddagen og overraske med kage, hvorpå der for eksempel står skrevet far med glasur. Selvfølgelig er der også nogen, som venter med at fejre fars dag til om aftenen, hvor hele familien spiser ude eller laver manden i husets livret derhjemme. Nogle fædre kan måske også bare lide at få lov til at være i fred. Man mener, at fars dag står i skyggen af mors dag, fordi faderrollen ikke har haft lige så stort behov for at blive fejret og få ekstra opmærksomhed som husmoderen igennem tiden. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvorfor fars dag ikke bliver fejret som anden søndag i november, som i de andre nordiske lande? Fordi komiteen af nordiske købmænd, som hellere vil have, at fars dag skulle være i efteråret, glemte at få kommunikeret flytningen af datoen ordentligt ud, så Danmark holdt fast i den 5. juni. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Er du til bålfest og fællessang, vil du næsten med sikkerhed kunne lide Sankt Hans aften. Den 23. juni holdes der midsommerfester overalt i Danmark, hvor man fejrer årets længste dag. Oprindeligt var der mange hedenske skikke og ritualer forbundet med Sankt Hans aften, men kristendommen fik for mange år siden lavet højtiden om til en fejring af Johannes Døberen. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer Sankt Hans aften. Ved du, hvilken overtro der også er tilknyttet Sankt Hans aften? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video.
Hovedbegivenheden Sankt Hans aften er antændelse af bålet, hvor der normalt er placeret en heks på toppen. Traditionen har ikke noget at gøre med hekseafbrændinger, som man måske kender fra Danmarks historie, men stammer faktisk fra Tyskland. Her mente man, at hekse fløj til Bloksbjerg i løbet af aften og natten, men for danskere var meningen med bålet bare at skræmme hekse og onde ånder væk. Dog siger de fleste stadig i dag, at heksen på bålet bliver sendt til Bloksbjerg. Udover dans, drikke og sang, som også hører til nutidens Sankt Hans aften, var aftenen ifølge hedenskab fyldt med både gode og onde magiske naturkræfter. Man plukkede især hellige urter og gik til hellige kilder og træer for at få noget af deres helbredende kraft. Nogle hang også blomsterkranser op i træerne, så magien kunne fanges. I dag bærer nogle, især piger, blomsterkranse på hovedet. Men denne tradition er knap så udbredt i Danmark, som den er i Sverige. Uanset om man fejrer Sankt Hans aften ved et offentligt eller privat arrangement, er det almindeligt, at en person fra lokalområdet holder en tale, før bålet antændes. Efter antændelsen er der fællessang, hvor man synger midsommervisen. Sangen er oprindeligt af Holger Drachmann, men mange vælger ofte at synge den med den danske band Shubiduas melodi fra 1980 i stedet for, da der er mere rytme i. Selvfølgelig er der stadig mange, som holder sig til den knap så poppet originale udgave. Bål går tit hånd i hånd med snobrød, og Sankt Hansbålet er ingen undtagelse. Derfor står mange, især børn, parat med pinde med omviklet dej, så de kan bage deres snobrød ved bålet. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvilken overtro der også er tilknyttet Sankt Hans aften? Det er vejrvarsler. Så hvis det regner Sankt Hans aften, regner det 6 uger derefter. Og jo mere det regner Sankt Hans aften, des mindre vokser hasselnødderne. Det er nok de færreste, som tror på vejrvarslerne i dag. Men sommerregn vil ikke overraske nogen. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Som i mange andre lande er det også Arbejdernes Internationale Kampdag den 1. maj i Danmark. Denne fest og kampdag for arbejderbevægelsen byder på både musik, demonstrationer og skåltaler i landets byer, men siden 1980'erne er arrangementerne dog blevet mindre. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer Arbejdernes Internationale Kampdag. Ved du, hvad man blandt andet plejer at bruge på Arbejdernes Internationale Kampdag til at protestere mod regeringen? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Traditionstro foregår der demonstrationer og optog gennem byerne 1. maj, hvor deltagerne kæmper for det ene og imod noget andet. Oprindeligt var kampdagen afgrænset til socialdemokraterne og kommunisterne, men siden det blev populært i 70'erne for unge at være venstreorienteret, er mange, som deltager i dagens begivenheder i dag, ikke nødvendigvis forbundet til fagbevægelsen. Demonstranternes flag, banner og faner er røde, fordi det blandt andet er socialdemokraternes farve. De traditionsrige, faglige og politiske taler foregår som regel i parker eller på torve. Men det, der altid er mest interessant, er at vide, hvor statsministeren holder sin tale 1. maj. Talerne handler selvfølgelig hovedsageligt om beskæftigelse og vilkår, som berører både dem, som er i arbejde, og de arbejdsløse. Engang var det kun repræsentanter for fagbevægelsen og politikere fra Rød Blok, der holdt taler 1. maj. Men i dag er Blå Bloks politikere også med. Dermed kan dagens taler nemt indeholde kritik mellem de modstående partier. Imellem talerne er der ofte musikalske indslag, så feststemningen kan vedligeholdes. Dette giver både børn og andre deltagere, som er mindre interesseret i talerne, mulighed for at få en god oplevelse på kampdagen. Nogle steder er der også sat telte eller boder op, hvor man blandt andet kan høre om diverse fag og deres organisation og mærkesager. Man kan også besøge madboder eller hygge sig med sine børn i familieområder. Et af de største arrangementer finder sted i Fælledparken i København. Politikernes taler risikerer let at blive modtaget med utilfredshed, hvis befolkningen generelt mener, at regeringen har taget dårlige beslutninger. Derfor sker det, at nogle politikere bevidst undgår bestemte steder, hvor der normalt møder mange deltagere op. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad man blandt andet plejer at bruge på Arbejdernes Internationale Kampdag til at protestere mod regeringen? Man plejer at bruge fløjter, så lyden overdøver talerne. Det er især brugt af aktivistgrupper, som ofte står bag fløjteaktioner eller fløjtechikaner 1. maj. Pointen er at fløjte statsministeren af talerstolen. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. I Danmark er den amerikanske Halloween efterhånden blevet en fast tradition.
men man ser dog ikke lige så mange udklædt den 31. oktober som i USA. Til gengæld bliver der skåret flere og flere græskar i ugerne op til Halloween, og blandt andet forlystelsesparker gør i dag meget ud af deres Halloween-arrangementer. I den lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer Halloween. Ved du, hvornår interessen for Halloween for alvor begyndte at vokse i Danmark? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. På en måde er Halloween en ekstra fastelavn, bare i det uhyggeligste tegn. Siden årtusindskiftet har legetøjsbutikker solgt Halloween-udstyr, så børn kan være klædt ud til Halloween-arrangementer i skoler og fritidshjem. Nogle har også indført trick-or-treat-traditionen, men det er langt de færreste. På nogle arbejdspladser kan der også afholdes Halloween-fest, hvor både maden og pynten er uhyggelig. Derudover holder mange unge privatfester med Halloween-tema eller tager til Halloween-fest på en natklub. Importeringen af Halloween har ikke kun været god for græskarproducenter, men også for et ellers noget begivenhedsløst efterår. Udskæring af græskar er blevet en hyggelig efterårstradition for folk i alle aldre. Selvom det udskårne mønster oftest er uhyggeligt, spreder græskarlygterne skær og hygge både indenfor og udenfor. Med tiden er folk blevet mere og mere kreative med deres udskæringsmønstre, og der er gode muligheder for at deltage i konkurrencer om uhyggeligste, sjoveste og flotteste udskæring rundt omkring i landet. Forlystelsesparker som blandt andet Tivoli og Legoland har i nogle år brugt Halloween til at tiltrække flere gæster i efterårsferien med uhyggelige udsmykning af parken og Halloween-arrangementer. Derudover er endnu en amerikansk Halloween-tradition så småt ved at få fodfæste, nemlig et haunted house. Udover spøgelseshusene i forlystelsesparker findes der indtil videre kun et større spøgelseshus med udklædte skuespillere i Danmark. Succesen tyder dog på, at det bare er et spørgsmål om tid, før der kommer flere. Foretrækker man at få sit Halloween-gys derhjemme, holder især mange unge filmmaraton med gysere. Kan man ikke blive enige om nattens filmprogram, kan man altid prøve at zappe mellem tv-kanalerne. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvornår interessen for Halloween for alvor begyndte at vokse i Danmark? Det gjorde den i 1998, hvor avisen i tabloidformat Ekstrabladet indførte årlige Halloween-arrangementer i København, hvor man blandt andet kunne vinde præmier for bedste udklædning og deltage i maratoner med gyserfilm. Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Faktisk er Allehelgensdag en blanding af Allesjælesdag og den oprindelige Allehelgensdag, som altid falder den første søndag i november måned. Derfor kaldes dagen også passende for Allehelgens søndag, som mange tilbringer en del af i kirken. I denne lektion kommer du til at lære, hvad danskere laver Allehelgensdag. Ved du, hvorfor Allehelgensdag og Allesjælesdag er blevet blandet sammen og samlet i én søndag? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Allehelgen består af Allehelgens aften, Allesjælesdag og Allehelgensdag. Men i dag fejres Allehelgens aften i form af Halloween. De to andre dage, som danner Allehelgens søndag, mindes man først og fremmest dem, man har mistet for nyligt. Dette foregår enten i kirken eller derhjemme. I kirken bliver der holdt en særlig gudstjeneste, og i mindre byer er det normalt at læse navnene op på dem, der er gået bort i årets løb. Derudover tænder man nogle gange lys for dem. I middelalderen mindedes man de helgener, som ikke havde deres egen dag. Ifølge den katolske kirke skulle de fejres, fordi de var med til at bære den kristne tro videre. Men i dagens protestantiske Danmark gælder de katolske helgener ikke længere, så i stedet er Allehelgenssøndag også en dag til minde om alle kristne før os. Ikke kun de mere fremhævede forbilleder, som stadig huskes fra dengang kirken var katolsk. Er det ikke muligt at tænde et lys for de afdøde inde i kirken, er det tradition at sætte lys efter kirketid på gravene i stedet for. Antændingen af lys er et symbol på håb, fordi man tæller lys i mørket. Ikke kun bogstaveligt talt i efterårets mørke, men også i de sørgendes mørke. Det er også en måde at føle vished om, at de døde er et bedre sted. Temaet i gudstjenestens tekster Allehelgens søndag er måske paradoksalt nok lovprisning. Og selvom det kan være svært at finde glæde i dyb sorg, kan man finde trøst i hinanden, når man samles. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvorfor Allehelgensdag og Allesjælesdag er blevet blandet sammen og samlet i én søndag? Fordi kong Christian den 7. livslæge og rådgiver Struensees helligdagsreform fjernede nogle officielle helligdage fra den danske kalender. Oprindeligt var Allehelgensdag den 1. november og Allesjælesdag den 2. november. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant?
Synes du også, det er en god idé at mindes ved at tænde lys i mørket? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com. Så ses vi i næste lektion. Hej hej! Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.